Hej alle sammen, det er Peter Bækkelund fra San Diego, juli 2013. Dimitteret fra Niels Brock 1960, og i 59 lavede vi en valgfilm på vores kandidat Ole Kyhne Fransen, som jeg synes, vi skulle faktisk på nuværende tidspunkt dele både med familie, venner og følgende generationer af Niels Brock. Så jeg håber, I nyder den her lille 8 mm film, som vi tog os et kæmpe hold at sætte sammen til stor succes på derværende tidspunkt. God fornøjelse. Hi, folks. Allerede tidligt i barndommen opklaredes det, at barnet, som kaldtes Fransen, måtte være en kommende Niels Brocker. Han slukkede altid sin tørst i Carlsbergøl, og han var altid omgivet af skønne og beundrende kvinder. Fransen blev ikke alene Niels Brocker, han blev også valgkandidat i HF. Fransen er i besiddelse af en enorm energi. Dette kommer særligt til udtryk om morgenen. Lad os i øvrigt følge ham under udfoldelse af nogle af hans mange egenskaber. Dette er Fransen, HF.
Til vands, til lands og i luften, Fransen taber aldrig fornuften. Også motorløb klarer Fransen på sin egen facon. Til lands, til vands og i luften, Fransen taber aldrig fornuften. Som alle andre HF'er plejer, tager Fransen selvfølgelig det hele lidt fra oven. Når Fransen sidder ved roret, er der overblik. Til lands, til vands og også i luften, Fransen taber aldrig fornuften.
Som ekspert er det naturligvis en let sag for vor kandidat Frandsen at nedlægge bjørnen. Men lad os ikke glemme den højeste sagkundskabstempel. Derfor bryder vi nu ind i en time i HF på Niels Broks Handelsskole. Ja, lille Madsen. Tak for deres koseri. De skal få en karakter, der vil ryste deres efterkommere ind til femteslægtet. Ja, de må undskylde, jeg forstyrrer, herr doktor. Men det forekommer mig tidspunkt derinde til at tale med. Se, vi står nu umiddelbart foran det store valg. Og i den forbindelse vil vi fra HF gerne have lov til at aftvinge nogle få betragtninger. Så de er jo kendt som en meget stor historisk personlighed. Og vi vil jo tro, at de måtte have fundet visse lighedspunkter mellem vores repræsentant Frandsen og historiens andre store personligheder. Ja, det er i sandhed en vanskelig opgave, de her har stillet mig overfor. Men jeg skal prøve på at løse den ud fra mit kendskab til de sidste årtusinders europæiske historie. Med hensyn til Frandsens ydre apparition, der kan man vel nok hævde, at han i hvert fald fra frisyrens vedkommende har en vis lighed med de gamle romere, navnlig med Caesar. På den anden side må man vel nok understrege, at andre påfaldende ligheder mellem Frandsen og Caesar findes ikke. Derimod kan man vel nok mene, at Frandsen i sin medmenneskelige omgangsform kan minde lidt om erhvervslivets store koryfæer. Disse erhvervslivets mastodonter lægger jo som bekendt den største vægt på at have god tid. Frandsen har det ikke alene til syneladende. Han har god tid. Han er, hvad man i den økonomiske terminologi kalder underbeskæftiget. Og jeg vil derfor tro, ud fra dette specielle synspunkt, at Frandsen vil være velkvalificeret til jobbet som elevrepræsentant. Mystikken vedrørende den uforklarlige nedkomst for et par 20 år siden opklarede sig altså. Frandsens mission her på jorden må være at blive elevrepræsentant på Niels Brock. Derfor